God aften. God aften. Hvad hedder du? Jeg hedder Jackie. Hej Jackie. Hvor gammel er du? Jeg er 33 år. Og hvor bor du? I Valby. I Valby. Hvad skal du underholde os med i dag? Jeg skal synge. Ja, for dejligt. Det glæder jeg mig til. Ja, det gør jeg også. Har du nogle store idoler? Ja, Whitney Houston. Ja. Celine Dion. Ja. Og Mariah Carey. Okay. Det var virkelig stort. Prøv at, jeg er helt klar på dig lige nu. Ja, ej, jeg glæder mig. Rigtig meget. The stars in the morning of love asleep in time. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause I'm yours. En stor oplevelse, tror jeg, for os alle sammen. Du har en fantastisk sødme, som du også tager med ind i alle dine toner. Mm. Prøv at høre. Jeg er slet ikke til Celine Dion, men jeg er til dig, Jackie. Ja. Altså, kæmpe stemme. Min lille bit krop. Jeg havde gåsehud på armene op, ja, og ned. Altså, det var helt vildt. Ja. Tak for det. Og tusind tak. Tusind tak. Altså, råben ikke i kor. Ja. Ja. 1, 2, 3. Ja! Yeah. Det var så fedt. Vi skal lige bruge nogle napkins nu. Jeg har lige fået en tår eller to i øjenkrogen.